Klar. Okay, hvad hedder det? Kunne du godt finde på at købe kopivarer? Hvorfor? Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor kunne du ikke det? Fordi jeg vil hellere købe det rigtige varer, fordi så ved jeg, at det er kvalitet. Har du nogensinde købt en kopivare? Nej, det har jeg ikke. Hvis du vidste, at det var lavet under børnearbejde, vil du så stadig købe det, eller? Nej, jeg vil ikke købe det. Okay. Ja. Kunne I godt finde på at købe en kopivare? Hvorfor? Ja. Det vil jeg. Ja. Har du nogensinde købt en kopivare? Nej, har I nogensinde købt en kopivare? Ja. Det tror jeg. Hvis I vidste, at det var lavet under børnearbejde, så det er sådan, ja, vil I så stadig købe det? Nej. Ja. Hvorfor? Men det stopper dem da ikke, eller jeg ikke køber det. Nej, men det giver dem jo ikke penge, det giver dem, så har de råd til det. Når de arbejder jo, og så får de jo penge af det vi køber. Jamen, så gør vi jamen hvis du så ikke køber, så får de jo penge af det. Men andre mennesker vil jo også gøre det. Jamen, hvis vi nu stopper det, så kan det jo... Så vil jeg jo ikke gøre det, det er nogen, der gør det. Okay. Kunne du godt finde på at købe en kopivare, og hvorfor? Ja, fordi at, hvis de ligner de rigtige ting, så er jeg faktisk ligeglad. Har du nogensinde købt en kopivare? Ja. Hvad har du købt? Tøj. I USA. Fedt, mand. Hvis du vidste, at det var lavet under børnearbejde, ville du så stadig købe det, og hvorfor? Nej, fordi det er synd for de små søde børn. Har du nogensinde købt en kopivare og videresolgt den? Nej. Synes du, det er for nemt at få kopivarer med ind i Danmark? Ja. Synes du, det er i orden at kopiere varer fra andre firmaer, og hvorfor? Ja. Nej. Eller nej, det er det ikke, fordi at... Men det er det ikke, det er jo bare grimt. Okay. Vil du gøre noget, hvis du så en anden videresælge en kopivare? Nej. Tænker du over, at der kan komme konsekvenser ved at købe kopivarer? Nej. Har du nogensinde købt en kopivare og videresolgt den? Nej, det tror jeg ikke, jeg har købt. Jeg har købt kopivarer, men jeg har ikke sagt den videre. Okay. Synes du, det er for nemt at få kopivarer med ind i Danmark? Ja, meget nemt. Det er en billig kører. Det vil jeg også sige, men nogle gange så er der sådan noget 12 noget, så det kan godt være svært. Det ved jeg. Vil du gøre noget, hvis du så en videresælge en kopivare? Nej, overhovedet ikke. For det ville jeg også heller ikke gøre, hvis jeg kunne komme til det. Nej, jeg ved ikke. Det vil jeg heller ikke have gjort. Det er jo lige meget. Tænker du over, om der kan komme konsekvenser ved, at du køber kopivarer? Nej. De kan gå i stykker. Man hører ikke så tit om det. Tror jeg nok.